på karbonhydrets kemiske egenskaber. Og lige nu kigger vi på alkaner og alkaners kemiske egenskaber. Og igen så vil jeg sige, at det er vigtigt at vide, at karbonhydrider er reaktionstræge. Det vil altså sige, at de er ikke reaktionsvillige. Det er svært at få dem til at reagere. Men vi har fire måder, vi skal lære, at de kan lave en kemisk reaktion. Og dem kan vi se her. Det er forbrænding, det er substitution, det er addition og det er elimination. Og det vi skal kigge på nu, det er forbrænding. Det betyder altså, at vi kan få alkaner til at reagere ved at sætte ild til dem. Og det kender vi fra, hvis vi sætter ild til et lys eller ild til et bål. Det er vores karbonhydrider, der bliver nedbrudt. Og så får vi lavet nogle affaldsprodukter eller nogle restprodukter. Og vi har to typer af forbrænding. Så når vi snakker forbrænding, har vi enten en fuldstændig forbrænding eller en ufuldstændig forbrænding. En fuldstændig forbrænding, den kræver, at der er nok ilt og varme til stede. Og I kan se her, at vi har vores karbonhydrid. Den reagerer med ilt. Og så får vi lavet noget CO2, og vi får lavet noget vand. Så vi kan altid, når vi skal lave en fuldstændig forbrænding, så kan vi skrive karbonhydrid op. Vi kan skrive molekyleformlen op. Vi kan skrive O plus O2 op. Lave en reaktionspil. Skrive CO2 plus H2O. Så laver vi en fuldstændig forbrænding, så skal vi bare afstemme den. Og det er det, I skal gøre med henholdsvis C7H16 og C8H18. En ufuldstændig forbrænding derimod, den er lidt mere tricky. Og derfor så synes jeg, at den, I skal huske til eksamen, det er den her. Så vi har altså stadigvæk pentan, vi brænder af, ligesom vi gjorde i den fuldstændige forbrænding, og der kræver noget ilt til stede. Men det første, I kan se her, det er, at vi bruger ikke lige så meget ilt nu, som vi gjorde op i den fuldstændige forbrænding. Så får vi lavet noget karbondioxid, kuldioxid, ligesom vi gjorde her. Vi får lavet karbonmonoxid, vi får lavet noget karbonpartikler og noget vand, vanddamp. Så den her, det er det, man typisk vil se. I ved, hvis I tænder et lys, og det står i nærheden af en væg, så vil der være sod op ad væggen, hvis man altid har et lys stående tændt i nærheden af væggen. Det kan også være inde i en brændovn, hvor at man kan se, at der danner sig sod rundt om inde i brændovnen, for eksempel på ruden. Karbonmonoxid, det er det, vi ikke kan tåle at indånde, fordi at det binder bedre til vores røde blodlegemer. Og de her karbonpartikler, det er altså dem her, der er små faststofstykker karbon, som vi kan se, der enten kan farve på væggen, eller det kan være en del af smog, som er forurening i en by generelt. Det var forbrænding.